Prøv at se den her cocktail her. Helt cremet og fløjlsblød. Masser af is. Nu bruger jeg gin. Godt. Og her er så tricket. Ikke mere. Det er det, der gør den cremet. Og nu skal du bare se løjer. Så må du gerne prøve at se sådan en lille smule pro, men det har jeg aldrig lært. Så får den lige en lille streg agurk.